Høj, vælg lidt. Prøv lige igen. Jeg skal sige det her. Lad lige noget fedt. Det var alt for griner, det der. Det er godt. Hvor er I nede? Nej. Det er fodbolden, der kommer. Og jeg så også benet dine. Er det helt tilbage? Ja. Fuck, hvor er det sjovt. Må vi prøve at køre, Jonas? Ja. Jeg skal lige prøve noget. Ej, prøv. Jeg skal lige prøve at sidde bagpå. Men så bare tage stille ordentligt. Op på et højt. Jeg kan sgu det. Der. Jeg kan jo godt give lidt gas. Fuck, hvor er det griner. Sikkert. Fuck, hvor gør det ondt, mand. Fuck ja. Fuck, hvor gør det ondt. så filmer du, han filmer. Nej. Eller? Ja. Jeg vil ikke bagpå. Nej. Det er meget smadret. Fuck, man. Han bliver bare siddende. Det er godt. Fuck, det griner. Øj. Kør ham ned. Kør ham ned. Hold det griner. Hold kæft, det er et sjovt billede. Det er for grineren, det der. Og han bliver siddende, jeg forstår det ikke. Ej! Hvor det er sjovt. Og det er geniale humor. Behind you! Oj! Ja, tak. Det var fedt, det der. Ja, jeg er god til at køre maskiner til grænsen. Hvad?